fyrværkeri og karakterhøjt. Er man en doven ballademager uden respekt for reglerne? Jeg vil snart finde ud af, at denne opførsel har konsekvenser her på stedet. Så vil jeg gerne byde velkommen til frøken Svejstrup. Hun er vores nye botaniklærer. Nu er fru Vindbrand taget på pension. Jeg håber, at I alle vil tage godt imod hende. Hej alle sammen. Jeg er simpelthen glad. Ja tak, frøken Svejstrup. Men nu skal vi have fordelt eleverne til deres pligter. Pligter! Ja, pligter. Hvad havde du regnet med? For meget fritid, frisser omsæt og i øvrigt og hårdt arbejde vejen frem her i livet. Udfører man ikke pligter, dykker man atletik og anden sport for at vinde skolen priser og prestiger. Dig, køkkenholdet. Dig og dig, haveholdet. Resten er, I skal på idrætsholdet. Og nu er det tid til at synge skolens salmesang, og Thorsen dirigerer. Det er forståeligt. Bare lige en. Velkommen til Børnemøder. Lad os introducere dig til jer. Velkommen til. Jeg hedder fru Majsen Brassen. Hvordan er det til at starte et sted? For vores kollegaer har siddet til videre. Ja, det har Godt. Ja, det var godt. Har du fået en rundvisning på lærerværelset nu? Nej, det har jeg ikke. Men det vigtigste først. Her er kaffemaskinen. Den laver kun sort kaffe. Ja, sort. Cirkelkaffe. Yeah! Så jeg håber ikke, at der er noget sort kaffe. Ja, sort. Cirkelkaffe. Bare roligt. Maven vender sig til det. Men ja, ellers er det
de mad hjemmefra. Ingen tør gøre mikroovnen ren. Ja, og husk at skrive navn på det madkasse i køleskabet. Ellers så plejer det at blive spist. Jeg skal nok finde ud af, hvem der er madtyv. Pas du heller på, Sune. Nok om det. Det gør hun altid. Frøken Svejstrup var det ikke så tit i gamle skole. Tja, nu har jeg ikke været her længe. Men på min sidste skole var der ikke så mange pligter som her. Jeg har en del initiativer, som jeg godt vil indføre her. Jeg har oplevet, at det virker bedst for de unge. Okay, og hvilke er det så? Jo, nu skal I høre. Hver søndag har alle eleverne fri til at tage ud til byen. Så hver uge optjener de nogle point, som de kan bruge i vores skoleshop. Her kan man købe alt fra lidt slik til en film til næste filmfredag. Hvis eleverne ikke vil møde op til timen, så skal de bare sige det før kl. 10. Og så stoler vi på, at eleverne har en god grund til at åbne. Så har vi også en time sovetid. Det er da fuldstændig unglaublich. Skandale. Nej. Det er overhovedet ikke sådan, jeg har sagt i hånden. Hør på os, så nu kører den ud. Du har ingen ret, når du står for skud. Stil dig på plads og hør rigtig godt efter. Vores ord, de er fået ud i bog, før du kan forstå. Vores regler, de er så stærke, de er stramme. Du giver respekt og karakter. Hør dig og hør, din holdning, den er valid. Men brug nu bare lidt tid, så vil du ikke forstå, hvad der er bedst. Stol på os, vi gør det godt, altid perfekte. Få et hak, syn af træt, sådan gør vi. Vi ordner alt her omkring, mens vi laver ingenting. Og hvis du siger os imod, bliver du til det. Vi har det også svært ved at lære vores børn, at de skal stå oprejst. Og hvis de er svært, må de være klar til et skridt. Få så hænderne væk, som der an, og smil og stå ret. Vores regler, de er så stærke, og de er stramme. Ingen had, det skal i bad, og det er rene. Husk på, at du må stå. For sådan kan du opnå de hør, de skal forstå, at du bestemmer. Undskyld, frøken Svejstrup. Må vi stedet til spisesalen? Ja, tak.
I kommer til at elske det her. Haha. Ja, og bare roligt. Hun rektor der skal nok kunne svinge hende om. Hun er en rigtig spasmager. Okay, fedt. Tak. I har rigtig stor rundt det her sted. Tak til Højmands skønt sted. Her skal jeg nok få det fint. Okay, tak. Regina. Tak, Regina. I skal virkelig glæde jer til matematiktimerne med herr Brandsen. Man sidder helt på kanten af stolen af spænding. For ikke at tale om arbejdet med programsætninger sidste uge på min dag. Er der nogen af jer, der godt kan lide matematik? Altså, jeg har ikke noget imod. Sublin! Ja, det er ikke til, det må jeg nok være ligningsløsning med grafisk og evarentisk repræsentation. Nej, Søren, jeg tror, jeg har hørt nok om dit kærlighedsforhold til ligningsløsning. Der er intet galt med at være dybt interesseret i samfundsværdige fagområder. Du kunne godt lære det, der Søren. Godt at se jer på den til rette. Har I heller alle til noget. Vi ses om lidt. Om lidt? Hvad sker der der? Opsprøg spise selv om 45 minutter. Tjep, tjep. Hej. I var da godt nok lidt intens, hva'? Ja, han David. Han havde fart på hans matematikmaskine. Jeg synes altså, der er noget mærkeligt over det her sted. Jeg er helt enig. Rektoren ville mig med heks. Granate. Jeg ikke engang havde haft. Hvorfor er I egentlig blevet sat hertil? Jeg kunne sige det, og så vil mine forældre helt råde i bedre raseri. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Min forældre står med karakterblad. Pyt med det. Vi skal nok klare os helt pyt med det. Skal vi prøve at finde spisesalen og det kølle? Hvis vi går på det, så til holde.
Giv nu slip, Kaja. Jeg har ikke gjort noget. De har stået på et bord for en låst lokale. Hvad vi har? Hvordan er du kommet ind i mit lokale? Jeg har en gave til dig. Tusind tak. Det var så lidt. Jeg har brugt så lang tid på at finde en helt perfekt gave. Ingen personlige ejendele. Og hvad så øverst på din ferie, du ønsker at komme hjem? Ja, hvis mine forældre ville gøre det sted, ville de aldrig sende mig tilbage. Det er måske derfor, vi ikke får lov til at tage hjem. Ja, vi må i hvert fald heller aldrig have skoleslitter sted, hvad behandler os sådan. Jeg er tre. Jeg har bøger, der skal sætte på plads. Men vi er ferie. Og tror I bare, at fordi jeg er i ferie, ikke så slap af. Men til frækket. Afsted med jer. Heldigvis er det snart på vej væk. Så slipper jeg fra Rammer, fordi jeg er lidt for første gang i tid. Jeg blev rigtig der, hvor du skubbede isen her. Jo, det var helt forfærdeligt. Og det var bare, fordi jeg har bygget en snemand. Jeg så det godt. Hvad må den næste finde på? Alt det her uligværk skal væk inden i aften. Inden i aften. Se efter mig. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 4. Det skal gå meget bedre end sidste år. Påskekoncerten må ikke fejle. Jamen, fru Tull, altså det er ikke så bygget tempoet. Må ikke tale om byggelærer med noget om toneret. Jeg tror faktisk, du er tonedøv, tror jeg. Nej, jeg vil ikke ind. Og hvad har vi så lært i dag? At den første danske kostskole blev grundlagt i 1600. Og det var en skole, der skulle danne og opdrage til elever til at være ordentlige mennesker. Korrekt. I kan gå til pause. Der serveres aftensmad om 10 minutter. Tror jeg, at forstander nogensinde har gået på en skole som taxihold? Hvordan kan man vælge at arbejde her, hvis man selv har prøvet at gå? Er du måske blevet hjernevasket? Ej, men jeg er virkelig syg. Skal du ikke med? Jeg skal lige have luft. Skal du ikke til aften? Rolig. Rolig. Jeg kan ikke få luft! Jeg ved, du kan. Følg din vejrtrækning. Ikke glem næsen. Og udgå nu. Mange tak. Svejskud. Men når det bare os to, kan du bare komme på Anna. Men man skal altså kancelere med efternavn. Ellers er man jo i... Rolig nu, min ven. Lige nu skal du blot fokusere på at komme ned på jorden igen. Mange tak, frøken Svejs... Nej, jo. Jeg mener, Anna. Selvfølgelig. Hvad hedder du? Ulrikke. Dejligt at møde dig, Ulrikke. Du skal så skynde dig, hvis du skal nå at få noget at spise. Du har ret. Selvfølgelig. Det var lige det, jeg havde brug for. Mange tak. Hvis du får det sådan igen, så kan du bare komme til mig. Jeg er for det meste i lokal 4, fra
sagde, at hendes undervisning var god. Hun smilede altså også 2 gange til mig i dag, også her på gangen. Tænk, hvis alle lærerne var så. Jeg tænkte, så måske faktisk var fra på skole. Jeg er så træt af den her skoleskole. lektier for? Nej, jeg vidste noget, jeg glemte. Hvad gør jeg, hvis præsten opdager jer? Det gør han sgu da ikke. Kom ikke til siger det. Ikke noget, frygt perfekt. Jeg mener frygt forbi. Hvem dig der? Hør så her. Vi er nødt til at kunne kende skolen bedre, hvis vi skal have en chance for at komme væk herfra. Hvad siger I til det? Godmorgen alle sammen. I dag skal vi arbejde med romper. Rompen er faktisk min yndlingsfigur. Altså næst efter barmen. Det er jo også en geometrisk kurve. Har du ved det? Hvem i alverden har en yndlingsfigur? I hvert fald ikke mig. Vil alle være venlige at sætte sig på deres egne pladser? Vil jeg sige noget? Ja, jeg synes, vi skal mødes i den. Hele skolen sover og ser på det. Vi tror, vi kender en vej ud. Hej!
bare finde den indvendige højde, og så... Ja, det er så meget fint, Søren. Hvis I bliver i tvivl, spørger I bare. Beklager styrelsen, herr Fransen, men vi har noget, vi lige skal have ordnet. Jamen dog, hvad foregår der? Der er blevet opdaget tos og labøjne i kantinen. Det kan være svært at vide, hvad der er gjort det. Vi har heldigvis en valid kilde, der har fortalt os, hvornår det skete. Det var hende der. Nej. Både en vandal og en løgner, så også kun en kasse straf. I boksen med hende. Giv hende 1 time i mørket. Så skal hun nok se lyset. Men gør det bare. Nå. På side 26 kan I se lektionerne til torsdag. Vi må have lært på film. Hvis vi gør opdaget, så ender det godt. Husk at lave lektionerne til torsdag. Herr Fransen, Jamen dog, fru rektor. jeg hører, at de taler imod deres kollegaers beslutning. Sådan noget kan vi ikke have. Specielt ikke foran eleverne. De unge må forstå, at vi står som en samlet styrke imod frejden og oprør. Det er på denne skole, at den danske ungdom snedes. Og hvis hammeren ikke bliver svinget hårdt nok, jamen så bliver jernet blødt og ustabil. Forstår de? Godt, herr Fransen. Vi skulle nødt have, at deres stilling her på skolen pludselig skulle spares væk. Dejligt. Se, vi forstår hinanden. Vi ses på lærerværelset. Hvad var det? Hvad er det lige, tror jeg laver? 5 elever ude af senge midt om natten er I fuldstændig vanvittige. Du må være lige så bare. Du må ikke sige noget til rektoren. Kaja, vi beder dig. Vi vil gøre hvad som helst. Jeg kan ikke give dig i boksen. Hvad det så er? Fint. Men hvis pedellen finder jeg, er I selv under. Kom, jeg tror, den er lige herovre. Vi fandt det, da vi ude på den blandt andet. Jamen, det venter vi så på. Vi har fundet ret ud. Vi kan komme væk fra det her forfærdelige sted. Vi kan komme hjem. Men hvad med alle de andre? Ja, vi har ret. Vi kan ikke bare efterlade alle de andre. Så tager vi dem med. Det er alt for risikabelt. Hvis vi tager så ofte på folk, opdager profeterne det helt sikkert. Og de går direkte til rektor. Det nytter ikke noget at flygte fra de her problemer. Vi er nødt til at blive her og gøre noget. Og Svend, gør noget, mens vores rektor er... Rektor? Hun er pænt skræmmende. Ja, men hun er kun én. Vi er næsten 100 elever på skolen. Hvis bare vi står sammen, har rektor ingenting.
Kære publikum, der er blevet opdaget elever på udendørsområdet her til aften. Alle på matriklen samles om 20 minutter for at finde synderne. Man kan dog i mellemtiden benytte sig af baren ude i lobbyen. Vi ses om 20 minutter. Kom så, vi ved, hvad I er. Vi fandt den her. Hvad sker der med dem, der har gjort det? Hvilken slags straf? Ingen har sagt noget straf, mine herrer. Ærlighed bliver belønnet højt her på taxiholdet. Det ved I da godt. Men jeg ved udmærket godt, hvad jeg sagde. Hvis ingen har tænkt sig at stå frem, jamen så har jeg ingen mulighed end at lade konsekvenserne ud over jer alle. Den skyldige må straf. Alt er noget, du hører. Hvis ikke I har forstået det endnu, må vi vel skærpe sikkerheden endnu mere. Jeg troede, vores elever var bedre end at holde på hemmeligheder. Jeg er skuffet. Det var min skyld. Det var min lommelygte. Undskyld. Jeg havde bare brug for at komme lidt ud. Nå. Jamen, det var dejligt lige at få løst, ikke? Jamen, så kan I alle bare rende tilbage til sovesalen. I skal have en god nats søvn til en lang og arbejdsom dag i morgen. Ikke dig, søde. Du skal med her Mathisen. Du har en lang flaske idræt foran dig. Nej, nu må jeg kajte den der boks, og det var altså vores skyld. Jeg tog straf. Vi fik planen til dørs. Men hvordan skulle vi kunne gøre det? Ja, bare ved at trække noget luft. Får man en anden boks. Vi har brug for hjælp og noget mere kontrol end os. Jeg tror, jeg ved, at vi kan snakke med, men vi må være diskrete. Hvad står det her for? Tilbage til sovesalen. Omgående. Selvfølgelig, frøken Sørensen. Sager, vi skal se en gang mere.
giftigt rum med tusindvis af edderkopper. Og der får ikke lov til at komme ud, før man har spist dem alle sammen. Det lyder det godt, at jeg har hørt, at den kommer med alle skolen. Skulle lægge toiletbræt, så det gøres rent, og man skal gøre det sin egen tandbørste. Jeg har hørt, at der er helt stille, og det eneste, man kan høre i mørket, er ens eget hjerte, der slår. Det er jo en voldsom start. Stakkels Kaja vil ikke altid skal gå i boks. Kunne jeg den ud, men det snakker helt døgn. Hvad nu snart, det kommer tilbage? Nej, det er ikke klart tanken. Hvad skal der komme hjem i boksen? Ej, hold da, jeg synes, at Hej, er du okay? Hallo? Hvad skete der dernede? Det er helt sikkert det med edderkopperne. Der er det ikke mig, der er den næste. aspiranter! Hey, så kom tilbage på arbejdet. Kom så! Afsted! Ikke så meget brok. Kom så! Det er altså ud, tak. Det her generation er så dårlig. Kom nu! I dag, tak. Også dig, Anne-Rand. Jeg har samlet jer alle her i dag for at fortælle jer den nye tid her på Taxikon. Nye tid? Som jeg sagde, vil det blive en ny tid her på skolen, efter de forfærdelige hændelser, der skete med Kaja, som hun entydigt også har fået sin straf for. Har jeg besluttet, at reglerne skal strammes. Gevaldigt. Bravo, Blomqvist. Glimrende idé. Susanne, Birgitte og Hanne, vil I være så venlige at træde frem og fortælle vores dejlige kollegaer nogle af de regler, som vi har fået besluttet sammen. Som læsevejleder er det blevet besluttet, at de skal have læst en bog på minimum 120 sider om ugen. Derudover må de ikke have nogen form for hjælpemidler, ekstra tid eller øvelser op til eksamen. De må ikke forberede sig, og de ved ikke, hvornår eksamen forløber. Ja, og som dansklærer er det blevet besluttet, at alle eleverne skal lave minimum 2 sider grammatik, inden de skal i seng. Hvis de ikke kan nå det, må de blive sendt ned i klasselokale, så de andre elever kan få deres søvn. Ja, og fra sundhedsplejerskerne er det blevet besluttet, at hver elev skal til tjek hver mandag og få tjekket puls, blodtryk, nyretal, levertal, syn og hjerteformationer. Og så har vi også fået indført en daglig løbetur. Da eleverne ikke er vant til at løbe andet til idræt, vil vi starte let ud med 10 km om dagen. Tusind tak for jeres indlæg. I må gerne stille jer tilbage igen. Er der nogen, der har tilføjelser eller kommentarer? Ingen? Det tænkte jeg nok. Vi vil alle enige om, at skolen sagtens kunne forbedre sig. Frøken Svejsgaard, du har en kommentar. Lotte, jeg synes, det lyder til at være meget hårdt for børnene at udføre. Godt. Så formoder jeg, at vi alle er enige. Og vi nu kan sige, at mødet er ophævet. Jeg synes, at hende frøken Svejsgaard var ret. Det er lidt så meget hårde regler. Tja, måske vi har lidt godt af det. Jeg synes nu, det virker meget fornuftigt. Så kan vi også lære lidt om, hvordan samfundet ude for skolen fungerer. Ja, og vi kan måske komme en smule mere forbi biblioteket. Jeg savner som gæster. Har du virkelig tænkt dig at udføre alle dine prøver på børnene? Det er ikke med min gode vilje. Det er ekstremt usundt at få taget så meget blod, men fru Blomqvist insisterede og sagde, at jeg skulle fremvise det som en idé. Det lyder godt nok voldsomt. Det er da helt galt. Hvad med deres fritid? Med alle de opgaver, for de har knap nok tid til at have en tanke for dem selv. Jeg har en gruppe, der plejer at skulle mobilsløgn. Færdig med timerne. Hvorfor brugte jeg deres energi på noget, de kan lide? Det skal jeg nok ikke efter i dag. Pas på KB, siger jeg. Man ved aldrig, hvem der kan finde på det måde. Hvad er det for et sted, det her? Det plejer ikke at være sådan. Arbejde på Taxikon pakker mig stolt. Nu gør det mig bare trist. Det burde ikke være sådan. Kaja? Kaja? Jeg ved ikke. Jeg vil bare sige tak. Pas nu på, frøken Svejsgaard. Har du tænkt dig at melde mig til fru Blomqvist? Nej, men du ved aldrig, hvem man hører dig.
Og hvis du bliver fyret, har vores elever en mindre, der kan hjælpe dem. For at ændre systemet må blive systemet. Lige meget hvor lidt du kan lide det. Hvad gjorde de ved dig? De var da ikke heller sådan. Gør, hvad I kan. Jeg forstår ikke. Gør, hvad I kan! Jeg kan ikke mere. Jeg prøver at gøre det rigtigt. Og alt jeg fik var... Hvad kan jeg gøre? Mener de det? Jeg forstår, hvor det er frustreret. Det gør jeg virkelig. Det er for mig
bliver lige bare få penge. Ej, ikke så negativt, Lene. Jeg er sikker på, at tingene snart bliver bedre. Jeg kan mærke det helt ned i maven. Ja, jeg kan mærke det maven, når jeg er sulten. Sprøjt stærkt, tror du, hvornår vi kan få frokostpause? Det er altså ikke for at klage. Vi har bare ikke fået morgenmad. Hvordan kan det være? Der var vist en på køkkenholdet, der smagte på en af morgenbollerne. Så her Mathisen smed dem alle sammen ud. Ej, bare. I må godt gå til pause nu. Hvis I finder et æble på vejen, så må I meget gerne tage det med. Tusind tak for frokostpausen. Det bedste lærer i verden. Hvad er der til frokost? Suppe, så pas på, at jeg ikke sluger. Selvfølgelig. Hvad kan jeg hjælpe med? Er det fredsliljerne, der driller igen? Nej, det er skole. Det er rektor. Hun er forfærdelig. Hendes regler er forfærdelige. Vi vil lave oprør. Oprør! Det lyder ikke som en god idé. Rektor slår hårdt ned på den slags snak. Hvad vil hun gøre? Overbevise os, tvinge os til at pligter ned til boksen. Jeg har set, hvad det gjorde på Kaja. Så længe det er, at det er armen alt vagten og kan lave alle de regler, hun vil. Jeg vil bare ønske, der var nogen, der kunne sige imod. De andre lærere kan sikkert heller ikke lide hende og hendes dumme regler. De virker nu ret bestemte. Nej. Jeg tror bare, de er bange. Vi sad selv, han skal tage frem, som han har forledet. Han så bestemt ud af hans. Unger! I bliver nødt til at holde op med at gå og snakke højt om det her. I kan ikke gå rundt og skabe håb og tanker. Så vil jeg se, hvad jeg kan gøre. Ja, så. Ja, tak. Har vi nu til frokost? Inden I bliver opdaget. Har I set de nye tal? De nye retningslinjer er nok det bedste, jeg har fundet på. Eleverne klarer sig fantastisk, og jeg får så meget ros i avisen. Fru Blomqvist. Vi skal snakke sammen. Sig mig engang, hvad er det, der foregår her? Fru Blomqvist, de her regler er alt for overdrevet. Børn er helt udkørt, og jeg synes, at snakke nej. Jeg har været rektor på taxaholdet i 13 år. Så jeg tror netop det, at tage nogle råd fra sådan en ung og uerfaren lærer som det, giver mig særlig stor nytte. Så det er godt, det kun er mig, der har den holdning. Straf er virkelig ikke en løsning på små, uskyldige narstreger. Jeg må sige, at de regler er kun et år. Jeg tror, vi bliver nødt til at tykke nye baner. Vi kan gøre skolen til et bedre sted, både for eleverne og for de ansatte. Jeg vil sige, at jeg er enig. Også mig. Skolen er på for en ny begyndelse. Hør du her? Vi må vel kunne tale om det? Nej. Hvad laver I alle sammen? Hallo! Det er min skole! Okay, så ret jeg ind. Hvad har I så tænkt at gøre nu? Vi har sådan set tænkt os at vælte af pinden. Undskyld mig. Ingen kan lære noget, når de lever i frygt. Ingen kan vokse og blive den bedste version af dem selv, hvis de kun kommer frem i verden med brug af albuerne. Vi bliver nødt til at starte på en frisk. Aldrig i livet! Jeg nægter at være en del af sådan en hippieskole. Hvis I tænker at køre med det moderne pædagogæv, jamen så bliver det uden mig. Hvis du selv siger det, så stopper vi dig ikke. Hvad har du så tænkt at gøre nu? Nu har vi jo ikke nogen rektor. Det bliver slet ikke et problem. Vi har snakket lidt om det, og vi synes, at frøken Svejsbæk skal være den nye rektor. Hvad? Nej, eller... Det var da en strålende idé. Det virker som om børnene er glade for dig. Og så har du en god forståelse for didaktik. Vi kunne altså også have brugt plus i en anden retning. Det virkede som om, du havde en masse gode idéer. Jeg ved, du kan, Anna. Jeg vil prøve mit bedste. Vi gjorde det!
glæder os til